Velkommen til endnu en julestue her fra Blasfemiens Højborg i Vanløse. Jeg hedder Simon Nielsen Ørgaard, og jeg er formand for ATC Selskab. Og det er vores anden udgave af julestue, simpelthen. Jeg har aldrig prøvet det før, så jeg tænker, jeg kan ikke lave en hel julekalender med det. Det overgår jeg ikke. Men altså, vi når et par stykker. Og det vi vil gøre i aften, det er fordi, at vi ser jo lidt tilbage på året, der er gået. Og vi skylder jer nogle ting. Fordi en af de store begivenheder i ATC's selskab, det var jo i vores aktiviteter, det var jo folkemødet på Bornholm. Og det gik rigtig godt på mange måder, men vi lavede en lille voxpop, hvor vi stiller spørgsmålet til folk: er du ateist? Og jeg kan jo spørge jer, kære seere: er du ateist? Og måske tvivler du lidt på spørgsmålet, men så er der et check-up spørgsmål, som man lige kan svare på. Og det er den øvelse, vi har lavet her på Voxpoppen på folkemødet. Så kig med her de næste 5-6 minutter. Vi synes selv, det er meget grineren. Bare lige at sikre. Ja, lige måde. Og tak for sidst. I lige måde? Må jeg stille dig et spørgsmål? Det er måske lidt tungt spørgsmål. Ja, altså, ja, det er du. Tror du på en eller anden form? Ja, det er jo lidt nogen. Nej, det gør jeg ikke. Tillykke, du er ateist. Ja. Tror du på en eller anden form? Ja, kun et øjeblik. Tillykke, du er ateist. Okay, værsgo, tag et diplom. Du er ikke ateist. Okay. Vil det sige, at du tror på en form for Gud? Gud? Ja. Okay, jamen, så er du ikke altså. Kan du have et godt folkemøde? Jamen, jeg kæmper jo med den der definition af mellem agnostikere og ateist. Ja. Jeg tror, jeg ville selv beskrive som, at jeg var en hård agnostiker. Altså, er det ikke sådan, man formulerer det? Ja, det tror jeg, det der med, at der er jo ikke nogen synlige beviser, der er ingen. Men jeg kan jo ikke med 100% sikkerhed sige, der findes ikke. Nej, du er ateister heller ikke. Det er jo ikke svaret. Det er jo lige sådan det. Men ateisme, det eneste ateister har til fælles, det er, at de ikke tror på en eller anden form for Gud. Ja, etableret. Ja, præcis. Ja. Men de benægter ikke, at det findes, men altså, de tror på. Nej. Jeg vil gerne spørge dig, tror du på en Gud eller en eller anden form, altså guder? Tak. Tillykke, du er ateist. Nå, ja, okay. Her er en klon til din postkasse. Jeg har aldrig mødt dig. Tror du på en eller anden form for Gud? Jeg tror, det bliver et nej herfra. Tillykke, du er ateist. Pandaen er ateist. Ja. Trækker lidt på det. Jeg trækker lidt på det. Jeg har et kristent menneske, men om der sidder en på en sky, det tror jeg ikke. Tillykke, du er ateist. Nej. Fordi ateisme, det handler kun om, at man tror på en gud eller ej. Nå. Man kan jo sagtens have et livssyn. Altså, ateister kommer i alle afskyldninger og alle livssyn. Så er det altså, man skal spirituelt og alt. Det eneste, vi har til fælles, det er, at vi ikke tror på guder. Jamen, tænk. Tillykke med det. Tænk, hvor blev jeg klog. Tag et lyd. Vi tager et lyd. Vi lyder ikke sådan 100%. Det er bare et ting. Det er et ja-nej-spørgsmål. Okay. Tror I på, spørger jeg med her, altså for en gang. Tror I på guder eller af nogen gange? Ja. Tillykke, du er til. Du er ikke ateist. Du må godt få et diplom. Det er jeg godt for dig. Ja, tak. Du er lidt i tvivl. Okay. Altså, ateisme handler jo bare om man kan sige ja til spørgsmålet. Tror du på en eller anden form for Gud? Nej. Så er der ateist. Værsgo, du får et diplom på den tid. Ja, til det selskab. Sæt dig på jeres postkasse, eller jeres ølbæger, og have en god folkning. Tror du på en eller anden form af Gud? Jeg tror på, at der sker noget mere efter det. Ja. Ikke på en Gud som sådan. Tillykke, du er ateist. For ateisme handler bare, det eneste ateister har til fælles, det er, at de ikke tror på Gud. Sådan. Så kan man ellers
have alle mulige andre livssyn. Ja. Så tillykke med det. Tak for det. Du får en lille diplom til postkassen, og så er et godt folkemøde. Tak for det. Godt. Heidi, vi har gået i klasse sammen for mange år siden, 30 år siden. Jeg vil stille dig et spørgsmål. Tror du på det gud? Tillykke, så er du artist. Det er det, jeg er. Ja, tak. Vi stiller folk et enkelt spørgsmål. Tror du på en eller anden form for Gud? Nej. Så er du artist? Nej. Grunden til, at jeg siger det, det er fordi, at det eneste, der binder artister sammen, det er, at de ikke tror på Gud. Og derudover kan man jo være spirituel, og man kan alt muligt andet. Vi kommer i alle afskygninger. Ateisme er jo ikke en isme, det er ikke en lære, det er ikke en doktrin. Det eneste, det handler om, det er, at man tror bare ikke på Gud. Præcis, men derfor vil jeg alligevel ikke vælge at kalde mig decideret ateister. Fordi jeg er ligeglad med dem. Fordi ligesom hvis jeg er kristen, eller jeg er muslim, eller buddhist, eller man nu er, så tager man jo noget på sig, der siger, det er det, jeg er. Propperåber, ikke propper. Det er det, man tror på. Det er det, man er. Men jeg behøver ikke at sige, at det er for ja, ja. Jeg tror bare ikke. Har du ikke sådan aktiv aktivistisk? Nej, overhovedet ikke, men jeg vil heller ikke sige, at jeg er. Jeg tror bare ikke på noget. Okay. Så er du nej. Du har fundet tak, jeg har fået diplomet. Vi har et enkelt spørgsmål, som vi stiller folk her. Ja. Tror du på Gud? Jeg har aldrig mødt ham, så jeg ved ikke, hvad han siger. Nej, jeg antager, det er et nej. Jeg vil gerne tro på, at der er et eller andet, ja. Men jeg tror ikke, hvor der står en mand med lightskæg foran mig. Tillykke, du er ateist. Okay. Fordi ateisme, det handler ikke om andet, end at man ikke tror på Gud. Men så kan man jo være det i mange forskellige afskiftninger. Militant ateist, eller bare sådan en, hvor det ikke er så vigtigt, måske. Man tænker, at det er så du simpelthen ikke. Jamen altså, den mand med langskæg er godt. Du har fået lige et lille diplom for os her til din postkasse. Og sæt det også for din nabos postkasse, bare for at være lige med. Selvfølgelig. Det var sgu det. Hvad går for det? Ja, det er i orden. Har du spørgsmål? Er du her til? Vi er ikke døbt. Vi er ikke medlem af Folkekirken. Men jeg kan faktisk meget godt lide at komme i kirkerummet. Men jeg ved ikke, om jeg vil definere mig selv som ateist. Det tror jeg faktisk ikke, jeg vil. Der er sådan en test, man kan tage. Ja. Og det er også bare et enkelt spørgsmål. Ja. Tror du på en eller anden form for Gud? Nej. Så er du ateist. Tillykke med det. Ja, og til min bil, ikke? Ja, ja. Og de holder til dommedag. Du lige at filme et klistermærke. Grunden til, at jeg valgte den her spilledåse, det er, at det her det er en af verdens bedste melodier. Tænk, hvis man havde skrevet den. Og fik 10 øre, hver gang den blev afspillet. Jeg ville være en lykkelig mand. Jeg ville være glad af julemanden. Jeg håber, I kunne lide vores vokspop, og at jeg stillede jer selv spørgsmålet, er du ateist? Man kan jo lige så godt erkende det, hvis man er ateist, i stedet for at lade som om, man ikke er det. Det behøver ikke betyde, at man sådan er militant eller noget som helst, men altså, ja, hvorfor ikke? Jeg har selv prøvet det. Ja, julemelodier. Der er kun en anden melodi, jeg ellers ville have skrevet og ønsker mig 10 øre hver gang blev spillet. Det skulle være Monty Pythons Always Look on the Bright Side of Life. Jeg tror, Eric Idle, der skrev den, han er blevet rigtig godt ved muffen. Han har råd til det julekostymer, der er finere end mit, tror jeg. Og så skulle det lige være Blue Suede Shoes. Og Smoke on the Water? Ja. Ja. Og måske, ja, Beatles, de er jo heller ikke helt Yesterday. Nå, det er jo ikke julestue. Men glade ateister, eller troende mennesker, eller hvem der ser den her video. Rigtig glædelig jul for Ateistisk Selskab.